Bang! Hvad siger du, bang? Bang! Kom så, drenge. Der er cirka sådan en løs i stat, det er godt 300 løber med, når vi tager børnene med på børnerunden også. Og det er et lille løb, det vi skal ligge på i sidste. Det er en god stemme, okay. Ja. Godt løb, Bjørn.